Og jeg vil altså godt lige have lov at sige en lille smule mere om det her, inden jeg begynder at læse det kapitel op. Som sagt så, da jeg skulle lave den afsluttende tidslinje, hvor at okay, det er så den rækkefølge, alle de her begivenheder, man har hørt om på alle mulige tidspunkter, det er faktisk den rækkefølge, det skete i. Som sagt, der sad jeg altså og byttede rigtig meget frem og tilbage på de hybelkapitler, og sad i nogle meget lange overvejelser og overvejede. Netop fordi skulle det være den der, ligesom Hollywood-filmen med ham, der ser en mand i en blå frakke på gaden, og så kommer i tanke om, at hans far havde sådan en, og så går hjem og kvæler konen. Det som vi i Criminal Minds kalder The Stressor. Skulle det være det her? Eller skulle det være en synkronistisk begivenhed? Og jeg endte altså med at bestemme mig for, at den skulle være synkronistisk. Altså et sammenfald. Hvor at sammenfald er ikke, ifølge Jung, der er vi netop over i den anden lejr, ikke? At ifølge Jung så er sammenfald ikke bare tilfældige sammenfald, de er meningsfulde. At der findes andre lovmæssigheder end det kausale, altså årsag-virkning. At tingene fungerer også på andre måder. Og der er en meget berømt historie om, at Jung sidder med en patient, der har haft en drøm om en Oldenborg, og så lige det samme knald, så er der en Oldenborg, der flyver imod vinduet. Og så er det nogle ting. Det er synkronicitet. Det vil sige, at jeg noget mere om bagefter. Men jeg ville bare lige sparke det ind her, mens jeg huskede det. For alle tilfældes skyld. Og så vil jeg gå i gang med det kapitel. Lyttede til meget andet end The Smiths. Hver sindstemning krævede sin særlige klang, og der fandtes så mange spændende ting. Gode sange, vilde eksperimenter og alt derimellem. Paul ville have det hele. Der blev brugt mange penge på plader. Ønskesedlen var altid betydeligt længere end pengene rakte, så i de sidste dage af måneden sad Paul med slunken mave, mens han skrev lister over de næste pladeindkøb. Så oprandt dagen endnu en gang. Paul tog ud og købte en ny bunke. Det var hans private fest med sig selv. Den rare pladeforhandler gav en kop te, mens han præsenterede Paul for en række spændende nyheder. Du har ikke fået den nye med Little Charlie and the Nightcat hjem endnu. Nej, men jeg regner med, at den kommer i næste uge. Det der er nu heller ikke helt tosset. Nej, det er en rigtig god plade. Den kan du trygt løbe an på. Jeg tror, jeg gemmer den lidt. Jeg har jo allerede fået samlet noget af en bunke. Der skal også være lidt til maven. Det var det, der skulle. Efter en uge på havregrød var det en sand fryd at gå fra pladeforretning hen til en pølsevogn og sætte 5 hotdogs til livs. Også det var en del af festen. Paul var således både mæt og vel tilpas, da han nærmede sig sin hybelbolig. Det var lunt i vejret med en ganske svag vind. Et blidt pus bølgede kærtegnene hen over hans tøj. Paul snuste vel, velbehageligt lå luften ind, mens han tungt belæsset med sine fyldte poposer gik hen ad gaden. Hankene gnavede sig ind i hans fingre og nedsatte fornøjelsen. Det skulle blive rart at høre noget af det, i stedet for at slæbe rundt på det. I tankerne overvejede han allerede, hvordan han skulle placere de forskellige ting i sit system. Et par af pladerne var lidt rubriceringsmæssigt drillagtige. Til gengæld var der nogle af de andre, som passede perfekt ind og udfyldte en række af hullerne i sammenhænget. Der blev meget at gøre de næste par dage med at få alt på rette plads. For slet ikke at tale om at få lyttet nærmere på det. Nu var han ved fodgængerovergangen. Så var han næsten hjemme. Han kunne allerede se træet i haven, der som et vinkende fyrtårn markerede, at her lå Radio Paul og sendte til sin eneste lytter, som var ganske identisk med studieverden. Lige ved siden af nedkørslen lå et busstopsted. Der sad en mand i læskuret. Paul genkendte ham straks. Det var Fridas mand. Er det ikke Norman? Norman smilede høfligt i mødekommende, vagt genkendende.
men også med et lidt lettere desorienteret udtryk i ansigtet. Poul samlede poserne i en hånd og rakte den frie frem. Det er Poul fra Pilehushjemmet. Nu var Norman med og tog imod hånden med, mens den forvirrede krusning om munden blev til et rigtigt smil. Det er godt nok længe siden. Er du og Frida stadig sammen? Ja, det er vi. Du må endelig hilse mange gange. Ved siden af Norman sad en pige i skolealderen. Det måtte være datteren. Er det så Rosa Linde? Spurgte Paul og pegede. Norman nikkede bekræftende. Hold da op! Du var bare sådan en lille en, der lå i vuggen sidst jeg så dig, viste Paul med hænderne, så godt han nu kunne med al sin bagage. Pigen svarede ikke. Kiggede undvigende til siden. Hun virkede ikke særlig interesseret i at høre om det. Måske var hun lidt generet. Eller også var hun optaget af noget helt andet. Der kunne jo være så meget, der rumstede rundt i hovedet på sådan en. Nej, du må undskylde, at jeg står og taler sådan. Ja, jeg kunne selv ikke fordrage, at for folk sagde sådan noget, da jeg var i din alder. Paul henvendte sig atter til Norman. Hvor er det sjovt, at jeg skulle løbe på jer her. Jeg bor lige dernede. Hvis I jævnligt sidder her og venter på bussen, er det da, jeg ikke har stødt på jer før. Norman trak på skuldrene. Kommer bussen snart, far? Mere viskede end spurgte pigen. Ja, jeg skal lige om lidt, nikkede Norman. Nå, ja, vi smut videre, sagde Paul, der ikke vidste, hvad han mere skulle sige. Han var begyndt at føle sig over os. Men du må endelig hilse Frida. Hvor var det hyggeligt at lige rende på jer. Der blev alle udvekslet et håndtryk, og Paul begav sig de sidste meter ned til yderdøren. Det føltes lidt mærkeligt. Paul havde en fornemmelse af, at han på en eller anden måde havde blameret sig. Havde han været lidt for frisk og højt råbende? Havde han skræmt pigen? Det syntes ham, at far og datter havde siddet i deres egen rolige harmoni, som han var trængt forstyrrende ind i. Mens Paul var ved at låse sig ind i sin midlertidige bolig, huskede han stemningen fra de gange, han havde været hjemme hos Frida. Hun og Norman havde haft det rart sammen. Det var et trygt og stilfærdigt hjem med bøger, plader og en rar atmosfære. Rosalie Linde var formodentlig slet ikke generet. Hun var bare vant til ro, hvilede i sig selv, for fordi hun var vokset op i et trygt og godt hjem. Havde ikke brug for at sige en masse, og syntes det var en mærkelig mand, der havde stået der og talt med hendes far. Det måtte også være underligt, at en vildt fremmed stod og sagde, at han vi vidste, hvem man var, havde set en som lille. Hvorfor havde han dog sagt sådan noget dumt noget? Paul kom til at tænke på, at Rosalinde måtte være på nogenlunde samme alder nu, som han var, da hun blev født. Han ville gerne have hørt noget mere om de år, der var gået. Men han var blevet så overrasket over at se Fridas mand sidde der, at han ikke kunne finde på noget at sige. Havde glemt at spørge til hvad Frida og Norman arbejdede med nu. Han havde bare været en råbende idiot, der plaprede løs om længe siden, og var kun så lille. Hvad måtte Norman ikke have tænkt? Alligevel var Paul glad for gensynet. For bekræftet, at de mennesker, han ikke havde set i overvis, stadig var et sted derude. At de ikke bare fandtes i sine erindringslomme, men at man kunne rende ind i dem. Det var også sjovt, at Rosalinde var blevet så stor. Paul tænkte med et smil til tilbage på barndommens diskussion med Jesper, mens han gik op ad trappen til sit værelse. Rosalinde var en sart og etterisk lyshåret pige, lidt mutig udtrykket, men ellers yndefuld. Der var slet ingen tvivl om, at hun ville blive flot.
Nogle få år mere end helt stribe drengehjerter ville blive knust. Hvor havde de dog snakket om mange tossede ting dengang? Ham, Ole og Jesper. Der havde næsten ingen grænser været for de emner, der kunne tages op til overvejelse i det forum. Indimellem havde deres leje også næsten lignet overvejelser. Eller man kunne måske kalde det afprøvning af en given virkelighed. Det var sjovt at tænke tilbage på. En given virkelighed. Ja. Poul syntes, at møde ved busstoppestedet havde virket lettere og surrealistisk. Fridas mand var senere blevet ansat som lektielærer på institutionen og havde hjulpet Poul mange en eftermiddag dengang. Han var en rar mand. Dulens dør stod på klem. Poul skyndte sig forbi og ind til sig selv. Hvis der var noget, han ikke havde lyst til, var det at skulle konfronteres med hendes dumheder. Poul satte sig til rette i sin lænestol og hæv pladerne ud af poserne. Der var rigtig mange fine ting imellem, som lidt længe havde været på ønskesedlen. Hvad skulle han begynde med? Han vidste ikke. Egentlig ville han helst vente med at udforske bunken. Af en eller anden grund var han kommet i en sær stemning. Han var stadig glad. Glad for sin pladebunke og sin fyldte mave. Men det stænk af noget af, andet havde sneget sig ind på ham. Midt i hans maniske begejstring, der havde fået ham til at trænge sig på og råbe alt for højt ved busstoppestedet, havde der vist sig en skygge af savn efter et eller andet. Hjemme efter et ukendt sted. En af hans gamle favoritter kaldte over fra hylden. Pete Townsend's Slit Skirts. Den forrygende finale på Chinese Eyes. Den måtte han have. Poul skruede op og lod sig fylde af musikken. Den hvilende åbning efterfulgt er stadig stigende intensitet, mens sangen langsomt og arbejdede sig op i tempo. Længslen efter den tabte uskyld. Håbet om en højere og bedre verden hævet over alt det grimme. We had to be so drunk to try a new dance. Unlike me, she don't work up her frustrations in the gym. Den indtrængende bøn. Romance, romance. Why aren't we thinking of romance? Why aren't we thinking of true heart romance? Det var en andagt. En anråbelse. Der klyngede sig til et håbløst håb, der dog ikke kunne lade være at håbe blot en smule. Skønhed midt i alt det grimme. Poul var med i menigheden, der skrålede lidenskabeligt med på de afsluttende omkvæd, inden den lille guitarkrølle, der blev brugt som fedt af, lod drømmen om skønhed og uskyld tone ud. En gang til. Poul slap alt det løs, der fyldte ham, gav sig hen i den store drøm om at opdyrke hjertets renhed og fylde verden med skønhed. Romance, romance, why aren't we thinking of romance? Why aren't we thinking of true hot romance? God needs a brief of new romance. Diddle-dee-dee-dee-oo, diddle-dee-dee-dee-oo. Attertonede gitaren bort i det fjerne. Poul var fuld af udsynet mod et sted, langt oppe i et hul mellem skyerne, da det bankede på døren. Hvem formastede sig til at forstyrre ham lige nu? Det var Dullen. Helligbrøde. Blasfemi. Ej, altså, Polly. Det lyder altså ret sødt, når du står og synger. Det lyder da også meget godt. Sødt? Hvad helvede bildte hun sig ind? Vandhelligelse. Tempelskændelse. Skulle den klamme så nu også til at vurdere hans sang? Det var aldeles ikke sødt, og handlede overhovedet ikke om, hvordan det lød. De irriterede ham, at hun havde hørt det. Det kom ikke hende ved. Og så stod hun Gud hjælp med det og grinede. Poul følte sig så overrumplet midt i noget meget privat, som hun ikke havde nogen ret til at blande sig i. Romance.